front. Og det kører. Men vi er nået til Jægersborg. Og jeg kan finde ud af, hvad det motorvej er her. Og en af dem er til Hillerød. Og så er det bare motorvej. Grønt. Og vi har mere motorvej. Det er Jægersborgvej. Og man kan bare ikke cykle ned. Så må sagt, jeg kan ikke finde ud af, hvad det er for nogle veje. Jeg mener, det er Helsingør motorvejen. Og der står også til Helsingør. Men der er grønt, men nu er vi i Jægersborg. Og vi er simpelthen Gentofte Kommune. Men jeg skal spare lidt på strømmet, jeg har filmet her sidst på dagen. Og så simpelthen. Og solen bager ned. Det er John Olsen, reporter Marco TV. Vi er simpelthen nået til Jægersborg, og jeg vil trille ned igennem Gentofte. Og jeg har ingen planer for, hvor vi skal hen. Men jeg har godt tænkt mig at komme ud til Strandvejen. Og solen bager ned. Så vi cykler lidt den her vej her nu.